Velkommen til Films TV. I denne uge er der blandt andet biografpremiere på det historiske drama Jernladyen, hvor I Meryl Streep spiller den berygtede britiske premierminister Margaret Thatcher. Vi slog et smut forbi filmens gallepremiere i København, hvor alskens danske kendisser og politikere aflagde visit, men inden vi bringer vores reportage derfra, lægger vi allerførst ud med at anmelde Jernladyen og ugens andre nye premierefilm. Teenage-pigen Emma er lige begyndt på hestesport. Hun ser på, imens holdets smukke anfører Cassandra rider rundt i hallen. Emma er fascineret af den dygtige Cassandra, men hendes konkurrencegen er lige så vagt. De to piger drages mod hinanden af en fælles kærlighed til sporten og lysten til at dygtiggøre sig, men snart vækkes også andre følelser imellem de to, kærlighed såvel som rivalisering. Instruktøren Lisa Ashton har sammen med fotografen Linda Wasberg begået et eminent og fortættet ungdomsdrama, der rækker langt ud over sin målgruppe. Sammen har de skabt et univers, der på en gang udtrykker florlet femininitet og benhård konkurrence. Man ved aldrig helt, hvor abepigerne er på vej hen, og det er en enorm styrke ved filmen. Man tvinges som tilskuer ud i sanselighedens usikre minefelt, hvor selv det mindste blik eller en flygtig berøring betyder knald eller fald. Et lille pigefnis så indforstået og ekskluderende, at man med et trylleslag transporteres lige tilbage til teenageårene. Det mestrer Ashton til UG. 5 stjerner. Nicolas Cages skuespil er nærmest en slags naturkraft. Anvendt korrekt og i beherskede doser, kan det frembringe vidunderlige ting, såsom i Orkidé-tyven og Leaving Las Vegas. Men hvis en forkert instruktør står bag kameraet, udvikler der sig hurtigt uhyreligheder som f.eks. The Wicker Man, Season of the Witch og nu også Ghost Rider 2, hvor Nicolas Cage genoptager rollen som Johnny Glaze, en noget arig antihelt, der indimellem forvandler sig til den gruopvækkende Ghost Rider med et kranje i brand. Det ikoniske billede af en motorcykelrytter med et brændende kranje giver ikke ligefrem inspiration til den mest neddæmpede fortællestil, men alligevel har denne udgave sluppet enhver form for rimelig tilbageholdenhed. Hvis kitschfaktoren sædvanligvis ligger mellem 1 og 10, så er der mindst skruet op på 15 i denne omgang. Ghost Rider 2 fremstår som en besynderlig usammenhængende og hyperaktiv størrelse, der indimellem har sin øjeblikke, men hvis grundlæggende historie er for triviel til at opretholde en vedvarende interesse. Ligesom spøgelsesrytteren selv, er filmen lutter ild og ingen hjerne. 2 stjerner. Den svenske stjerne Michael Persbrandt spiller den hårdføre agent Carl Hamilton, der via adskillige års træning og erfaring er blevet forvandlet til en dræbermaskine med morderiske instinkter. Den svenske stat har brug for den slags skikkelser, så måske er hans skadede psyke blot et nødvendigt offer i en højere sagstjeneste. Handlingen, der omhandler nogle forsvundne missiler, er rutinepræget og filmens klart svageste punkt. Hamilton kommer op imod nogle amerikanske lejesoldater og ledede politikere, men skurkene er imidlertid nogle ekstremt ansigtsløse størrelser, som man har glemt så snart man forlader biografen. Der er ikke de store ambitioner at finde i Hamilton i nationens tjeneste, men filmen formår dog at være en nogenlunde genrefilm, der også får stillet et par interessante dilemmaer op, og som præsenterer en interessant og tvetydig helteskikkelse i Hamilton. Han er ikke ligefrem en, man har lyst til at omgås efterfølgende, men man er trods alt glad for, at han er på vores side. 3 stjerner. Meryl Streep er den type skuespiller, der kan gøre selv en middelmådig film til en opslugende oplevelse. Det gør hun netop i Margaret Thatcher-portrættet Jernladyen, som er en film uden noget særligt sammenhængende plot. Med kun få gode idéer i ærmet, er Jernladyen nærmere en lang reklame for Streeps astronomiske talent, end et egentligt meningsfuldt portræt af den britiske statskvinde, som hun portrætterer. At lave en film om den menneskelige side af en kompleks personlighed som Margaret Thatcher lyder på papiret som et temmelig svært projekt, og som filmen skyder frem, må man også erkende, at filmmagerne heller ikke har magtet den vanskelige opgave. De skøjter hurtigt hen over Thatchers utallige kontroversielle beslutninger, og de reducerer i stedet hendes livshistorie til en noget banal beretning om en stærk kvinde, der ikke lod sig kue af mændene i en mandsdomineret branche. Filmen må også siges at pynte på sandheden ved at påstå, at Thatcher i dag er en elsket figur i det britiske landskab, selvom hendes beslutninger tit var hjerteløse og kolde. Det er naturligvis let at opnå respekt for en kvinde, der kæmpede sig hele vejen til toppen,
Men den noget klassiske fortælling om den handlekraftige enspænder er blevet fortalt gang på gang på en langt mere nuanceret og interessant facon. Thatcher tilføres en menneskelighed og en blød kant af Meryl Streep, der gør, man ofte glemmer, hvordan den rigtige statskvinde agerede. I Streeps skikkelse får man lyst til at eskortere denne gamle dame over gaden og gøre hendes indkøb. Det, mine damer og herrer, er skuespilkunst af højeste karat, og det er nok til at hive filmen op på i alt 3 stjerner. Og vi er nu taget ud til Dagmar-biografen i København. Her er der gallepremiere lige om lidt. Og vi vil tale med de danske kendisser for at høre dem om, hvad de vil gøre, hvis de sad 24 timer i statsministerens hot seat. Jeg tror faktisk, at jeg vil prøve noget så vanvittigt som at ændre danskernes mentalitet. Jeg tror fandme, jeg vil gøre, at det skulle blive lidt nemmere for os alle sammen at omgås. Og bare noget sådan lidt klichéagtigt, man tvinger folk til at kigge på hinanden og smile til hinanden. Og så tror jeg, vi kunne løse mange af de store problemer. Så vil jeg sige, at vi skal have noget mere ånd ind i det her samfund, for det trænger vi rigtig meget til. At snakke lidt mere på en højere ribbe om sjæl og hvad det er, vi vil, og hvor vi skal hen med vores dybere liv, tror jeg. Uffe, det interessante er, at du har jo faktisk mødt virkelighedens Margaret Thatcher, og vist nok også arbejdet med hende. Hvad er dit indtryk af hende? Hun var en sjov blanding af på den ene side et menneske, der var utroligt professionelt, dygtig, vidende, og på den anden side krop umulig at have med at gøre. Hun var ikke den, der ville gå på kompromis. Hun ydmygede sine egne ministre på det groveste. Hun sagde nej, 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 indtil hun fik nogenlunde, hvad hun ville have. Så det var en sjov blanding. Jeg beundrer hende meget for, hvad hun gjorde for England. Det gør jeg. Men jeg beundrer hende ikke for den måde, hun fungerede på. Ej, jeg er ikke på fornavn med hende, heller ikke med Margaret Thatcher. Men Lone, hvad siger du med den her film her? Jamen, jeg synes, det er en stor politiker. Jeg er fuldstændig uenig med hende i alt, hvad hun har lavet og stået for og alt muligt. Men det går jo ikke ud over, at hun selvfølgelig har været en stor politiker i sin tid. Ikke mine politiske synspunkter, men hun har da været en stærk dame. Jeg vil sige, jeg har som så mange andre, da jeg voksede op der i 80'erne, set hende som en lidt hård kvinde. Og jeg vil sige, når jeg kigger tilbage på hende i dag, så synes jeg måske mere, at hun er en kvinde, som dybest set havde større end os og end så mange politiske ledere, og faktisk lykkedes med at gennemføre nogle nødvendige reformer i Storbritannien. Men hvad jeg glæder mig rigtig meget til, det er jo Meryl Streeps præstation. Jeg forventer en Meryl Streep i topform her. Det synes jeg jo ikke altid, hun er. Men hun ligner en helt fantastisk på plakaten, så jeg glæder mig rigtig meget til at se hendes version af jernladyen. Jamen, jeg forventer at se en fragtpræstation af Meryl Streep. Det plejer hun jo at levere, så det er spændt på. Så spændt på at se et stykke engelsk historie gestaltet her. Det er jo altid interessant at se det lidt i retrospektiv, som vi kommer til her. Så det glæder jeg mig til. Jeg synes, hun er en af de mest fantastiske skuespillere, der findes. Altså, hun er jo så dygtig, og jeg har ventet så længe på at se den her film, så jeg glæder mig rigtig meget. Jeg tror, hun er vild, altså. Det er jo altid skidesvært at portrættere et menneske, og især et menneske, vi alle sammen har et forhold til, og et menneske, der lever. Altså, det er jo... Så jeg er meget spændt på, hvordan hun gør det, altså. Helt vildt. Men jeg tror, at hun er en af de eneste, der vil kunne gøre det. Jeg er ikke i den forstand sådan idoldyrket nogle andre skuespillere, men hun har jo nogle præstationer bag sig, der er fuldstændig uovertruffen. Og det er også derfor, jeg står her i dag, fordi det er ikke en film, der sådan synderligt vil normalt tale til mig, sådan som emne. Men når det er hende, der er med, så... Det skal ses, altså. Er du skuffet over, at der ikke er kommet en jernmand endnu omkring Uffe Ellemann Jensen? Nej. Fordi mænd kan jo ikke fungere på den måde, og så opnå noget. Hun var jo samtidig med Ronald Reagan, og de to opnåede store resultater. Han var humoristisk, han var selvironisk. Han underspillede det hele. Hun var benhård, havde absolut ingen humor, og slet ingen ironi. Hvis han havde opført sig som hende, havde han ikke opnået de resultater, han gjorde. Hvis hun havde optrådt som ham, havde hun måske heller ikke. Og Poul, nu er der så kommet den her film om Margaret Thatcher, så er det vel bare et spørgsmål tid, før der kommer jernmanden om Poul Nyrup Rasmussen. Kunne du godt forestille dig en film om dig selv, der kommer i biografen? Jeg mener, du rammer fuldstændig plet i aften, det må jeg sige. Okay? Tak. Husk, at du kan finde alle vores tidligere Films TV-udsendelser på Films under Films TV-fanebladet, og også på videovideo.dk, i iTunes og via vores gratis video-video-app.